Og velkommen tilbage til Sara Luna, eller Luna og Sara, for at være med korrekt. Vi er Christoffer Bagsene, jeg er Christoffer. Jeg er stadig Christoffer. I de sidste 2 videoer har vi snakket om vores tur på virus. Ja. Og vi har oplevet en hel masse ting om, hvordan fyre de sådan prøver at score folk. Så vi har lige 5 no-go's til fyre, hvis de vil score. Ikke at vi ikke vil sådan noget godt sted at score. Nej. Men her kommer 5 no-go's til fyre, primært. Og altså, jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan sådan relate af piger, men det tror vi nok lidt, men ikke sådan helt. Og så alligevel. Men ja, primært til fyre. Shout out til alle vores Vigos fyre. yes. Så prøvede at score. Det gik ret godt. Nå. Nummer 1. Lad være med at snakke med en pige, og 2 sekunder efter prøve at kysse hende. Det er altså bare weird. Altså, Ja. de der fyre der bare kommer og så vil stikke tungen ned halsen på en. Der er sådan, hey, hvem er du? Ja. Nej. Altså, det har jeg prøvet før. Jeg var ikke på Vigos på det tidspunkt. Jeg var faktisk til fest der på skolen. Jeg er meget glad for, at jeg ikke har oplevet det egentlig. Ja. Og jeg står og snakker med ham her. Jeff, jeg har dog godt nok snakket med ham lidt et par gange, men ikke sådan rigtig. Sådan, det var mere fordi, at jeg stod der bare, fordi hans venner var snakket, altså vi havde fælles venner, og de stod og snakkede sammen. Og så står vi til den her fest der, og jeg er ikke helt ædru. Og så prøver han bare at stikke tungen ned halsen på mig, og jeg bukker mig bare bagover. Min ninja-skid, som jeg har, så bukker jeg mig bagover, og så hej tak. Det var ikke særlig sjovt. Det var faktisk ret ulækkert. Så nu sidder jeg i kursistret sammen med Jeff, så det er jo rigtig hyggeligt. Nummer 2 ting, at de gør forkert, det er det der med, når man allerede har afvist en fyr, og så går de over til pigen igen, og prøver at snakke videre med hende, og prøver igen at score hende. Og det har jeg været ude for på Vigos. Det har jeg godt nok også. Og det var sådan lidt, han forstod bare ikke det der med, at jeg ikke ville have noget med ham at gøre. Han var da hyggelig at lige sige hej til, og det var sådan set det. Men han blev jo så bare ved, og der var sådan lidt til sidste ting, og bare, nu går jeg hjem. Altså, nu gider jeg ikke mere. Nu kunne jeg ikke undslippe ham. Nej. Der var jeg så heldig, at da Top Gun og Jesper kom med deres bror, så forsvandt min fyr. Jeg havde nogle venner, der skulle komme senere. Og så fordi de var der, eller de kom, så forsvandt han. Ja. Så havde jeg så selvfølgelig også Jakob, men Jakob han var ude at finde nye bedste venner. Ja, jeg havde også Jakob, og alligevel forstod fyren det så ikke. Fordi Jakob han virker op, altså Jakob er min bedste ven, så jeg kan have min bi. Men han virker sådan lidt gay i det, så folk de tror ikke, at I sådan har noget, så man tænker, jeg kan godt prøve. Ej, men der er intet gay over ham. Nå. Nummer 3 ting, det er, når fyre de sætter sig ved siden af dig og snakker med dig, hvilket er fint, det må de gerne. Men så kører de lige hånden hen over låret, eller sådan fra knæet op til låret, og så er man sådan, ej. Eller bare tager den af hånden og bare skal putte den ned på låret, og sådan, ej, det skal du ikke, nej. Nej. Og det er bare et virkelig stort no-go. Specielt hvis du sådan, når de gør det ofte, sådan ligner de har sat sig ned, så lægger de hånden på låret, som bare lad være. Det skal du ikke, nej. Det har jeg været udsat for, og det har Luna også. Desværre. Ja. Jeg har også givet en flad, fordi han ikke forstod det der med, at jeg ikke ville have, at han skulle putte sin hånd på mit lår. Det ved vi godt. Ja, men. Ja. Man må godt være lidt voldelig. Ja, når man er i byen og drengelig fuld, så må man godt være lidt ondt ved dem, fordi det er ikke alt, de ligesom forstår, når de får noget indebords. Jeg har da godt nok ikke lige sådan givet en flov, men jeg blev virkelig sur, så sådan, fuck af. Så det er et endnu mere no-go. 4. ting. Når fyre er for desperate. Og vi havde en sammen, der var rimelig desperat på alt. Ja. Vi sad og snakkede med hans venner. Og så prøvede han meget på dig, mest på dig, lucky me. Fordi jeg sad inderst, og så kom Maiken. Vi sidder i de der båse der. Så jeg sad inderst, og så kom Maiken. Og så kunne han ikke rigtig snakke med mig, så det var bare unlucky you.
Han blev bare sådan ved med at gå over til mig og ville snakke med mig. Og det var sådan sidste sådan et, ej, gider du godt at lade være. Altså. Jeg har, nej tak. Bare nej tak. Bare nej. Jeg kan godt, han var virkelig, jeg fik den sjoveste historie af hans ven. Han var sådan åbenbart mega stalker-type, og ja. Typen, man skal holde sig fra. Godt, jeg fik sagt nej. Flere gange endda. Nå. Så har vi ikke score med din vens tidligere fløt hookup. Hvilket jeg er blevet udsat for. Det er jeg ikke. Jeg hookede op med en, der hedder Dennis. Som vi har snakket om i tidligere video. Med en, der hedder Frederik. Der prøver at skrive til mig og spørge mig, hvor jeg så siger til ham, om jeg er vild med hans ven Dennis. Og det synes jeg var et no-go for mig, at han overhovedet prøvede, når han havde set, at jeg havde hooket op med Dennis i lidt bummert. Nå, men det gjorde jeg. Han skrev så til mig sidste uge, hvor jeg afviste ham og sagde, at jeg havde altså ikke lyst til at gå ud, fordi jeg var vild med Dennis. Så skriver han så til mig her i lørdags, så det er 2 dage siden. Og spørger, hvordan går det med at få scoret Dennis? Og så blev jeg bare... Der var jeg virkelig sådan helt ærlig. Jeg ved godt, du kun skriver for at håbe på, at jeg har sagt, at jeg kunne lide ham, men Dennis kunne ikke lide mig, så nu er jeg skabet af livet. Og jeg blev faktisk lidt sur, fordi han gad slet ikke at indrømme det. Han blev ved med sådan at være, jeg vil bare være mega flink, og så sådan at vi er ikke venner, vi har ikke skrevet sammen, jeg har ikke engang accepteret det vennermåling. Plus du er venner med Dennis. Ja, du er venner med Dennis, og jeg var bare sådan, helt ærlig, move on. Yes, vi blev lige cuttet, fordi der var en, der havde booket lokalet. Ja, så vi afslutter lige her i stedet for. Så vi laver lige en afslutning nu. Og ja, det er bare 5 gode råd til fyre og piger. Det kan være, at I måske kan bruge vores måder at afvise på, og vores måder at komme videre i livet, og få dem væk på. Det håber vi i hvert fald. Ellers så bare slå dem, som Luna gør. Tak for det. Det er altid en god løsning. Vi håber i hvert fald, at I har fået et eller andet ud af den her video i hvert fald. Ja, vi håber, at I kan bruge det til noget. Og vi ses næste gang. Og hvis I ikke kunne bruge det til noget, så bare have noget at grine af. Ja. Så vi ses. Vi ses. Hej.